Ej. Vi er ligeglade med spørgsmål. Nu jeg skal lave spørgsmål. Nu det spørgerunde. Tjej mig, okay, jeg tager dig. Skiing er bare blevet gemt der. Mike, du er mit idol. Ja, Mike. Hallo, Miklo. Hallo, Kaukasi. Kom, spørgsmål. Spørgsmål, okay. Er I klar til spørgsmål? Ja, hallo. I kan vinde en shoutout. Ja. Ja. Hvis I svarer rigtigt på wow, jeg bliver intimideret. Ham der, han står og kigger på mig i baggrunden. Så lige til ham, tranquilo. Wallah, han står og kigger på mig med den der med skæg, man. Tranquilo, shabab. Ja da, Miklo. Jeg kan mærke mit hjerte banker og sådan. Er vi cool? Må jeg få en dab? Selvfølgelig. Dab mig op. Bang, okay. Ja, I kan vinde en shoutout, okay? Ja, bror. Første spørgsmål er, Ja. du løber i et løb, okay? Ligesom Usain Bolt, han løber i et løb. Ja. Og hælder du tredjepladsen. Hvilken plads ligger du nu på? Andenpladsen. Okay. Ja. Andet spørgsmål. Hvad laver du? Jamen, du hiver i ledende. Okay, andet spørgsmål. Du er et spørgsmål væk fra... Nej, du er 2 spørgsmål væk fra at vinde en shoutout. Ja. Er du klar? Ja, chef. Hvad kaldte du mig? Ja. Hvad? Jeg sagde chef, bror. Chef, okay. Fint nok. Der er 5 hvide katte og 3 sorte katte. 8 af dem, vent lidt. Hør, der er 5 sorte katte, 5 hvide katte. Alle sammen dør undtagen 8. Hvor mange er der tilbage? Prøv lige at sige den igen, bror. Hvad sagde han? Der er 5 sorte katte, 5 hvide katte. Alle sammen dør undtagen 8. Hvor mange er der tilbage? Der er alle sammen, bror. Alle sammen. Alle sammen dør undtagen 8, så er der 8 tilbage, bror. Ja, det er også alle sammen jo. Det er 8. Ikke alle sammen. Hvis der er 5 hvide og 5 sorte, hvad bliver det? Ja, okay. Jeg mistede den, bror. Du mistede den, bror. Men alligevel, du har fortjent en shoutout, så giv dig selv en shoutout. Okay, shout-out. Men bror. Ah. Skal jeg hilse ham der Ace fra dig? Jamaica? Ja, bror. Ja, hvis du snakker med ham, sig til Miklo hilser. Det gør jeg, bror. Jeg hørte det der musik, I lavede. Jeg har det her på min mail. Jeg kan vise dig det, kig. Er du fra Finlandsparken? Hvad? Er du fra Finlandsparken? Nej, bror. Jeg var derovre nu, bas. Jeg flyttede til Odense, fordi han røg ind og sidde, elskede. Ja, okay, du snakker meget om Jamaica, ha? Ja, jeg lavede nogle ting for ham, jo. De kan Okay. ikke det her musik. Jeg skulle sende det til ham, da han kom i Habbes, så jeg gjorde det. Kig. Ja, okay. Normalt, min bror. Hvis du snakker med ham, sig til Miklo hilser mange gange. Ja, I skal lave noget nyt beat, når han kommer ud, bror. Inshallah. Og må ikke, der allerede ligger noget i arkiverne. Må jeg se? Hvad står der? Ellers skal jeg lige fyre ind på jer. Prøv, spil 5 sekunder af det. Lad mig høre, hvad det er for en du har. Ja, skal jeg spille med ham eller dig? Bare spil sang. Lad mig lige høre, hvad det er for en sang først. 2 sekunder, bror. Prøv lige gå ind på den her, bror. Prøv lige ind, åbne den der. 2 sekunder, bror. Vi åbner den nu. Ja, vi venter spændt. Den der mail, han har sendt. Ja, åbne den.